Louis ligner i Paul, nå for helvede. Thank you.
Det er også fuldt, så. Det er ikke, altså. Det er en afghan, der er stadig. Det er ikke, der er stadig.
Thank you.
1989. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke de mennesker, som har været aktive med at få det her op at stå. Det er kommunen hernede, det er maskinhandlere og andre i området, som har været meget behjælpelige. Og det kan man umiddelbart se på bordet her foran. Det er nemlig sponsoreret af omegnens interesserede forhandlere. Jeg vil gerne sige tak til udstilleren, som har mødt talrige op. Og jeg vil gerne sige tak til igen de instanser, som er involveret i markedspladsen hernede, som har gjort det muligt for os, at vi kan vise et stykke af det danske kulturliv for stationære motorers vedkommende, før der var noget, der hed at trykke på en knap, og så blev der lys i lygten, eller en elektromotor startede og hjalp os med det, vi skulle bruge. Det var selvfølgelig mest i landbrug og industri. Den slags ting blev brugt. For de traktorernes vedkommende, så findes der jo et sortiment hernede, som repræsenterede den tid, hvor mekanikken den begyndte at afløse hesten i landbruget. Det har været spændende at komme herned og rekognosere, som jeg kalder det i mit fagsprog, for området hernede og se den interesse, der har været i, som før omtalt, omegnen hernede. Vi prøvede sidste år at stable et træf, det må jeg ikke kalde det, en udstilling på benene op i Aarhus-området. Der kom 4 medlemmer. Det tal kan vi i hvert fald godt gange med 10 den her gang, så der er fremdrift. Jeg vil håbe på, at vi får en festlig og fornøjelig weekend hernede med vores gamle mekanik, og jeg vil da håbe, at publikum synes, at vores udstilling har været og er værd at besøge. Og dermed vil jeg officielt erklære vores
udstilling for åben. Det var jo først her kl. 14, det skulle ske. Men inden det, eller inden I forlader pladsen hernede, så vil jeg overgive ordet til kulturudvalgsformand Tormod Jørgensen fra kommunen hernede, som har været os en stor hjælp i vores arrangement hernede. Tak. Ja, personligt så vil jeg gerne have lov at sige tak for invitationen for at være med her til Dansk Veteran, Traktor Veteran Plus udstilling i Brøger. Og på byrådets vegne vil jeg gerne have lov at sige, til vi er meget glade for, at I har valgt netop Brøger og lægge jeres udstilling. Vi synes selvfølgelig, at der kan være noget, der var mere nærliggende som at vælge Brøger i det, som vi i det daglige kalder til Brøger. Det er verdens navle, men det skal måske nok tages med sådan lidt provokationer. Men vi mener hver tilfælde, at det er navlen i landbruget. Og det kan vi i hver tilfælde konstatere, når vi ser hver fredag, hvor man har den store husdyration, ja, Danmarks største husdyration, den bliver afholdt her i Brøger. Og der er der jo mange hundredvis af landmænd, der farter her til Brøger og får omsat deres dyr. Og vi kan se, efterhånden så er der også blevet en tradition for, at der er en hel masse kræmere. Det er der nok mange af, der også har oplevet en fredag her i Brøger. Så ud fra det, så synes jeg, det er den helt ideelle sted, til man har valgt til sådan en udstilling. Og også fordi, til man kan sige, området er som sådan, vel nok har mange gode landbrugstraditioner. Vi har lavet nogle landbrugsskoler her i området, som det har været der i mange år, så der er nok mange landmænd, der har fået sin uddannelse der. Men stedet her mener vi, at det er helt ideelt, blandt andet til sådan en udstilling som det her, hvor det netop har en tilknytning til landbruget. Og efter hvad jeg har fået oplyst, så kan jeg se til, det er en snes år siden, til man har stiftet Dansk Traktor Veteranklub. Og det synes jeg da personligt, hvad jeg følte, det var en godt initiativ, de mennesker, de tog på det tidspunkt. Fordi til, hvis man prøver at gå rundt og kigge, så er der nok, hvad jeg følte, mange af os, der begynder at komme lidt op ad årene. Vi kan nok huske fra vores knægte dage af, hvordan til traktorerne de så ud. Og så er der endda nogen, der er lidt ældre igen. Og så hvis vi går og kigger på dem til der udstillet af de nye traktorer over, så kan vi nok se, at der er sket en vældig udvikling inden for hele det område. Og så kan vi så spørge os selv om, hvordan er det blevet rarere at være på landet i den tid, fra til vi havde de her små traktorer over, og så vi ser de store traktorer. Vi må i hvert fald nok konstatere, at der er blevet færre mennesker på landet. Og formanden han sagde til mig, det var godt, det var formanden for kulturudvalget, der kom og skulle sige lidt her til dem, og formanden for socialudvalget, det der kom. Var der nok mange landmænd, der måske kunne sige til, det var mig, der apropos det her år her. Men jeg synes nok til hele det her, det må vi betragte som hvad der fælder en stykke kultur. Og det er vældig prisværdigt, der er nogen, der har det som deres hobby, og prøver at bevare nogle af de gamle ting. Det må vi sige, det gælder inden for alle områder, og det er også inden for det her område her. Men fra byrådets side, der skal der yde en stor tak til arrangørerne, og til man har valgt Brøger, og vi håber, at I får en par gode dage her i Brøger, og til det bliver godt besøgt. Det er der pæne mennesker om, og vi må sige, ham ovenover os, han er værd at følge med vejret, så vi håber, at I får en par gode dage her i Brøger. Velkommen til Brøger, og jeg håber på, at I får en par gode dage her. Tak. Gode kollegaer, som har den interesse at bevare disse gamle køretøjer, så er det altså med at få gang i foretagen. Nu skal der ske noget. Vi må jo håbe, de kan starte. Der skal ske en præsentation i ringen om et ganske øjeblik. Inden den tid, så har jeg nogle små bemærkninger. I kan godt se, at der står en hel del pokaler og sølvtøj heroppe. Disse ting, der står her og glimter i solen i dette dejlige vejr. Det er noget, der er skænket af vores sponsorer, og alle disse sponsorer, de ligger her i området. Det er jo sådan, at dette center her på
bruger jeg markedet, bruger vi spotmarkedet, bruger jeg auktion. Det er jo noget, som er oparbejdet igennem en del år. Det omsættes for cirka omkring 1 million om ugen her på denne auktionsplads. Det er 3 dage, det drejer sig om, mandag, onsdag og fredag, hvor fredag er den største. Så det skulle også være mulighed for, hvis man har handelstalent og kunne komme i handel i dag. Atmosfæren den er her i hvert fald. Og det sidste nye, der er kommet frem i det, det er maskinauktionen, som man har prøvet en enkelt gang. Jeg havde desværre ikke selv lejlighed til at være her den dag, men efter sigende, så var det nu jeg tilløbsstykker. Det kunne jo være, at der var nogen, der fik lyst til det på et senere tidspunkt. Men tilbage til sølvtøjet, som der er mulighed for, at man kan få en del i med sine gamle køretøjer, så er det jo sådan, at disse sponsorer har været ude og kigge på det, for jeg synes, de har fået et ganske pænt resultat. Nu har vi stillet lidt op her på bordet, og så skulle I lige se, hvad der står i kassen her bagved. Disse sponsorer, de er hovedsageligt her på området, og vi kan starte med entreprenør Kurt Majbo fra Skøjborg. Kurt Majbo, han driver en entreprenørforretning i Skøjborg, og medlemmerne af Veteranklubben vil kende denne her. Det er den meget snaksærlige, der går rundt med en stor hat her på pladsen ved et eller andet sted. Så er der Frederik Clausen fra Sønderhøve. Han arbejder i Valme Traktor. Det er de røde, sorte traktorer med nogle elektronknapper derinde og en computer. Og hvad ved jeg? Disse traktorer behøver det næsten ikke at være en traktorfører på. Pedersen og Søn i Tryk her. Arbejder hovedsageligt i Fiat og i høstmaskiner. Har også været med i rækken som sponsorer og Lindberg i Røgen. Ja, jeg mener faktisk, at han er Færgesens forhandler endnu. Og det håber jeg, at han bliver ved med at være. Det er en meget velreponeret forretning, vi har her i området, som har forhandlet Færgesens i mange år. Børge Madsen i Skudstrup har taget den nye Universal traktor op til revision, eller hvad skal vi sige, den er kommet igen, og han forsøger på at sælge den her i området, og det håber jeg, han lykkes med for ham. Daniel Center i Toflund. Ja, der er jeg inde i et problem. Det er Færgesen, og det er John Deere, og det er jeg ved ikke hvad. Men de skal jo nok få dette på plads, og få det til at lykkes, at de får en eller anden fabrikat at forhandle. Johannes Bordoff i Skøjborg. Meget gammel forretning her i området, som har solgt en hel del af disse gamle maskiner, som vi i hvert fald har bevaret her i området, og det er jo Ford. Ford Traktorlager, en firma, som flyttede fra Lindrup, eller Mejlby, rettere sagt, har jeg oprindeligt brugt, og flyttede her til Brørup og har indtaget Fiat's hovedforhandler her i området, og Klargørens Lager, her lige bagved ved jernbanesporet, har de en ret stor klargangscenter, plus de har forretningen ude ved hovedvejen. SM Maskine i Stenderup, lidt blandet forretning, har handlet med forskellige ting og gør det stadig. Den kan man næsten få alt, hvad man har brug for. Firma Holst Sørensen i Gørning, i H-forhandleren her i området. Frede Christensen i Haderslev, Fendt og Volvo. Gørdings Mæg- og Maskinforretning Seto og Brøg Maskinhandel, som ligger her i området, lige her i byen endda oven i købet, det er Deutz. Brøgne Holst Sørensen i Oppekær, der kan man købe, hvad man næsten har lyst til, men efter sigende, så skulle de have overtaget Færgesens hovedforhandling her i området. JV Maskiner i Brørup, Fendt og Klæders høstmaskiner. To unge mænd, som startede her for nogle få år siden og har oparbejdet et firma, der ligger ude i udkanten af Brørup, ude i den øste del af det. Nordisk Dækimport ude ved hovedvejen har et ret stort dækcenter, hvor de får sælge dæk og til traktorer og til biler og gør en hel del i fæld- og tvælmontering og den slags ting lige med Skøjborg Dækservice, som ligger i det østlige område herfra.
Vormand Hardy Christensen, en vormand i området, og Nordisk Entreprenørmateriel, aktieselskab i Vejen, har også været med til at klare sådan, at det kunne give nogle præmie her til. Og så står der på min sæl her, Midtlands Radio. For jeg håber, det er korrekt, hvad jeg siger. Midtlands Radio har også været med til at sponsor. Og så det sidste, som Tormo Jørgensen sagde, vores kulturudvalg spørgsmand, det er næsten ikke til at sige. De har også været med til at gøre en indsats for, at vi kunne få det her op at stå. Så er der nogle små praktiske bemærkninger. Jeg har lige fået den selv stukken i hånden her. Og jeg skulle meddele disse mange mennesker, der står her rundt omkring, at det er sådan, man er med til spisningen og lidt festlig samvær over på Markedsrestauranten i aften, så kan man altså nå at melde sig til endnu, og det foregår over ved kasse 1. Hvis ikke det er den, så er det den anden dag. Ja, det var, hvad jeg havde sådan lige nu, og så håber jeg, at man er klar til at køre i ringen. Det er en tysker, og det er noget, det hedder Robert Saal. Det er en årgang 1933, altså en ældre dame, monteret med lavhører, hestekræfte. Og vi bruger ordet hestekræfte her i det moderne sprogbrug i dag, der taler man jo om vand. Men så skal vi jo til at regne lidt i her i dag. Så vi snakker om hestekræfte, og det er en 60-65 hestekræftes traktor på diesel og på lavefører. Fabrikatet er som sagt fra Tyskland af, og som mit jeg er orienteret, så er det meget få eksemplarer i Danmark. Traktoren tilhører en J.V. Jensen i Øresund. Det specielle ved denne lavfodstraktor er, at den styres med rat, hvor man normalt har to styrepinder. Nummer 42. En Fordson, og det er en type N, en 4-cylinder petroleumsmotor. Det vil sige, at motoren starter på benzin, og så slår den så over på petroleum, når den har fået sin temperatur. Den har magnettænding, og den udvikler ca. 26 hestekræfter. På det tidspunkt, da den traktor kom frem, der målte man det ikke i hestekræfter. Der stod det i brochuren. Traktoren har den fornødende effekt til at betrække en forhurt flow under normale forhold. Så kunne man selv regne hestekræfter ud efter den form. Og det er Peter på Ørsted. Lad os gå, Peter. Fyrer du bare op under. Originalt monteret med jernhjul. Erker Hulberg. 9500. Emne nummer 44. En 1-cylinder glødhøje motor. På 45 hester, cirka 630 opdrejninger i minuttet. Det er derfor, at jeg står her og tænker på mine elever, der kan udelukkende om omdrejninger. Kan ikke tage nogen omdrejninger, siger de. De vil slet ikke køre på sådan en, der kører kun 630 omdrejninger. Men forskellen er bare, at den kunne bruge dem alle, fordi den havde 338 kubikcentimeter. Men så kunne kun køre 6 km i timen. Det kunne måske være en fordel. Det tror jeg, det kunne. En vægt 3300 kilo, og det er Helge Simonsen fra Højvang og Langeskov, helt over fra Fyn af. Du har forhåbentlig ikke kørt på landevejen over, så er der givet kanik på motorvejen. Bulldoggen der, som kører med den karakteristiske ly, er fra 1942. Køretøj, som var meget udbredt i Sønderjylland og er meget udbredt.
1954. Det er ikke så gammel en traktor. Ja, kan vi kalde det en traktor, eller kan vi kalde det en lavefods trækmaskine, eller hvad skal vi kalde den, for 32 heste. Og den kører også på diesel. Og det er en John Jensen fra Allerslev Sund i Kutbrug. Jeg har den med herned. Og læg mærke til, at denne forskel til den anden lavefods traktor styres ved hjælp af at få styrepinde. Og du demonstrerer det lige for. Det må jo åbenbart være en specialitet for John Jensen med disse lavefods selvkørende. Men vi kan da hurtigt blive enige om, at vi har en lille smule indsigt i det, så har vi jo en meget stor trækplade, hvor vi kan overføre en masse trækkraft til disse redskaber, man spænder bagefter. Men det er nok ikke så praktisk for landevejen. Det vil vores tekniske udvalg formand nok blive lidt voksen over, vil jeg tro. Har vi jo en del af disse traktorer. Denne vi ser her foran nu, det er en firecylindret benzinkøretøj. Og det er mærke til, at den er udstyret med plov. Det er nok den præcis løsning for disse moderne vendeplov. Og de er jo unægtige, ikke så tunge de to, men det er lidt mere besværligt at skifte skær. Man kan ikke stå op til det. Kammer Super fra 1948. Der har ingen navn og adresse på manden, men det kan være, jeg kender. Første gang til Danmark i 1927. Det var en traktor, som jo selvfølgelig kun blev solgt til herregårdene på disse tidspunkt. Og de kom helt op til 1935. Traktor med tre hastigheder i sin gearkasse, og så ellers en remskive på. Og denne remskive brugte man jo til at trække sin kastværk med, og hvad man ellers havde. Og det er også John Jensen fra Trudstrup, der har leveret dette fragteksemplar af traktor. Planen restaureret. Så går du ud. Værsgo, John. Pæledække TF20 Ferguson, udstyret med en original Ferguson-plov, så vidt jeg kan se, så er den en baggående plov. Den er langsom. Ja, baggående plov. Og disse var jo ret udtryk, fordi Harry Ferguson kørte jo det system, at redskabet og traktoren skulle være den samme. Denne traktor her er ret speciel. Det er en af de få Ferguson, der er udstyret med en firecylindret dieselmotor over. Det var en af dem, man sag op til dengang, fordi de startede med dieselmotor, og så sagde man jo, nej, dieselmotor, det var ikke noget, man kunne bruge i landbruget. Det skulle gå ret 10 år. Det der, det tænker man ikke på i dag. Det er Christian Bissendal, autor og traktorværksted i Ribevej i Trystrup. Jeg har lavet det der traktor, som klar der. Og jeg kan se, den er udstyret, som den var på fabrikken, og når der skulle lys og den slags ting på den, så betalte man ekstra. Det var ikke nødvendigt at køre om natten engang. Nummer 12, Farmer Super er igen 4-cylindret benzin, og den her den har 18 hestekraft, Cipuskut, og den er produceret i USA og i Chicago, og det er Mathis Jørgensen fra Tønder. Det har sådan et eksemplar, og se hvor let han har ved at hæve og sænke plov. Det var jo den første udgave af det hydrauliske løft. Og man har jo regulering på mange måder. Man kunne
regulerer man på dog uden elektronik. Men han skulle også tænke på det tidspunkt. Og nummer 9, Thermal BM. Og det er en meget nøjagtig angivelse af hestekraft. Det er 34,4 hestekraft. Det må være landbrugsforeningens prøvevogn, der har fundet ud af det. Og så har de regnet op fra vat. Det tænker jeg næsten, inden de kan få de kommer ud af det. Benzin kontra petroleum, altså igen en kombinering af, hvor man starter på benzin og kører over på petroleum. Og det er Frederik Holstig Gørning, vores autoriseret internationalt forhandler. Det har den her, og det er over Holstig Selvbaseret for HF, kan jeg se. Dejligt køretøj, det er mærke til retstillingen. Den var slet ikke dum. Nummer 26, Porsche Diesel Junior. Flot restaureret eksemplar, encylindret dieselmotor og 16 heste. Og den er, efter hvad der står på min selv, fuldstændig renoveret med original reservedel. Og den har faktisk kun gået 180 arbejdstimer. Det skal man nok forstå sådan, at det er efter renovationen. Det er taget om Rian Pæsen i Visby. Og Kenton Pæsen er flot i det udstyr, han står med en mekanisk. Det kan have en god højarm muskel. Og det er en far, der kører ind nu. Nummer 65. Far Gyldner. Og er sådan, at disse tyske fabrikker, de slår sig jo en del sammen på et tidspunkt. Vi har Far-fabrikken, og vi har Gyldner-fabrikken, og vi har flere andre. Der kommer nogen af dem senere, har jeg jo rundt og set. Denne eksemplar, vi har her, det er en Far fra 1959. Det er selvfølgelig en diesel, og det er Kurt Rasmussen fra Kalsten. Jeg har dette eksemplar. Jeg er nu ikke helt sikker på, at du har den originale med, men det er jo lige måde, du har. Det er i hånden nu. Og så har vi nummer 13, en Thermal Super R igen. Fiselindet benzin, og i forbindelse med Super R, der har jeg nævnt den nogle gange. Så kan jeg lige sige noget her, som jeg ikke har nævnt før. Det princip kan man stadigvæk benzin, hvor man sådan set har lovfuger. Og man kan se lige på vejrenseren, hvor vejrenseren var nok ikke monteret. Den er slet ikke så dum. Men det har man forladt på de moderne traktorer. Produceret i Amerika, og det er Ego Nissen, der ser på Bøbjæk og Brede Bro i Myrk. Nummer 40. Et sjældent eksemplar. En koldhæstet kraft. Bugats. En cylinder diesel. Og hold nu fast, venner. Den kommer fra Samsø. Det er jo prisværdigt, at man helt fra Samsø kommer i tanke om, man vil her til vores lille stad i Torup og vise sådan en dejlig restaurering. Ja, der kan godt stå nogen her rundt i ringen, der ikke tror, at det er en buk, men det er i en buk-traktor. I virkeligheden. Akku, der er bygget på den danske fabrik Huk i Kalundborg. 2EV100, en sjældent eksemplar, det må vi nok erkende. Jeg har ikke kendskab til, der er ret mange i landet af dem. 24 heste, og det er René Jensen, der er jeg. Og den kommer også fra museum over i Falster. Nummer 32. Det er en Normag 16 hestes traktor, 2-taks. Læg mærke til, nu begynder vi at tale om 2-taks-motorer, som jeg sagde ved Bulldoggen også i første omgang. Det var også 2-taks, og det er Hans Henrik Østerberg,
fra Urup, Langeskov over for Fyn, 3.5. Traktor. Nummer 41 begynder på Horsimo lige pludselig fra 1956. En Ford. Ja, det er rigtig venner. Det er en Ford. Det er en perfekt beligge, en fin motor i den. Det var jo på et tidspunkt hjemme, man mente, man skulle tage sådan, sådan nogle traktorer på den måde der. Så kaldte man den Dan Rosse, og så lavede man en Ford perfekt motor i den. Og så kaldte man det en traktor. Peter Iversen fra Ørsted. Nummer 43, en R111, 12 hestes. Algaer, en af de 11 algaer, også monteret med den form på blåre, for der er en traktor med mekanisk lift. Søren Larsen fra Hansted og ved Horsens. Jeg skal lov for, at vi kommer land og rige rundt. Så er nok en lidt mere bekendt nummer, det kommer her, nummer 48. Den punkt D30, den går det en del af nu. Jeg har i hvert fald her i området kendskab til, at det går en del rundt for landbrugerne. En traktor, der er bygget på motorfabrikken i Kalmborg med ZF-bagtøj og gearkasse. Tusselvinder dieselmotor. Motoren bliver stadigvæk produceret. Den bruges hovedsageligt i skibe. Og her Lyndum ved Horsens. Første traktor, det var udstyret med helt uafhængig kobling ved hjælp af to pedaler, så man kunne koble fremdrift og kraftoverføring fra hver for sig. Farmal, en Farmal H. Det var jo sådan, at Farmal brugte jo bogstaver til betegnelsen for alle deres køretøjer. Den skal man endelig dejlige eksemplarer af en Farmal H med dobbeltmontering tyngdehjul i for, med snævermontering, som man kaldte det. Lige som den er 1900 kubikcentimeter motor, bygget i Frankrig, så vidt jeg husker. Er det ikke rigtigt, Kurt? Bare Kurt, han protesterer lidt, men altså det er Kurt Majerbos eksemplar fra Skøjborg, og det var jo sådan, at for lige at retfærdiggøre mig selv til med Frankrig og lignende, at Farmal lavede jo en fabrik i Frankrig, og der byggede de nogle af deres modeller. Det er jo ikke sådan lige at huske, hvad der var af dem. Vi beder om at få nummer 35 ind, hvis damen ønsker det, og det er en Farmal M. Cirka omkring 40-20 heste vil jeg tro. Benzin konserveret med petroleum. Jo. Ja, det er korrekt. Petroleum, og det er en Østerberg, der sidder på førersædet fra Langeskov og på Fyn. Udstyret med remskjul og bliver fra en stor plads vedkommende brug også til stationære trækkraft. Alle de køretøjer, der nu er kommet ind her med elektrisk start og lignende, er kørt i en stiksbrugskald. Så har vi igen en Ferguson til Grå Ferguson, som den populære blev kaldt. Og det er nok den mest populære traktor, der er kommet frem. Det er helt fantastisk, det antal, vi er solgt i. Jeg husker det ikke konstant, eller konkret. Det antal, vi er solgt i, cirka en 30 hestes traktor. Når det er en 31, så kan jeg gå med til det, men vi har jo også det, vi kalder en Ferguson 26, den kommer lidt senere. En traktor på 1100 kilo, monteret med Ferguson-systemet og Ferguson-flå. Der har man det princip, og det er en traktor. Benzinmotor fandtes også i petroleumudgaver. Udstyret med lys og ting og sager, og de antal, der er solgt her i Danmark, blev jo i mange tilfælde fyldt, mens den mister og sådan nogle gode danske kontanter. Anders Forballe i Nørrevig ved Abild i Sønderjylland. Den er 240-57 fra 1957, 24 hestes, 240 kubikcentimeter dieseltraktor. Og det er K.E. Christensen, og det er smedemesteren, der ejer den pågældende køretøj fra 1957.
en sjælden eksemplar, der kom ikke ret mange i Danmark. Ja, så kommer det en af nummer 33, en af Masihais meget udbredt eksemplar for de danske herregårde, den 744D fra 1950. Erik Hansen sidder på bestyrpinden, en dieselmotor, der ligger i den, og det var jo ret usædvanligt på det tidspunkt, og den blev oprindeligt, så vidt jeg ved, importeret med petroleum, benzin, og så lader man diesel ind, men også blev den importeret uden motor. Er det korrekt? Nå. Ja. Det er sådan noget, jeg lige tager ud af min egen kompens. Okay. Og så kommer nummer 3, vores udvalgsformand, Ernst Nissen, og bestyrpinden. En 20 hestes landkuldluk, maksimum 750 omdrejninger, og en gearkaste trænt til at få røret lidt i tandstenene, og næsten 5.000 kubikcentimeter. Landkuldluk, en af dem, som blev leveret en hel del af i Danmark. Vi har herfra en, haft en del kørende af dem i mine unge dage. Totaksmotorer. En cylinder dieselmotor med patrolstart. Det vil sige, at den skal have en cigar, når den skal i gang. Den er sådan en, den har en forfald til at ryge. Så får den startpatron, og så starter den. Og det er Carsten Balle, ham selv, der sidder på podiet. Ja. Pumpe på for at få noget mere ud af sådan en cylinder 2-takt motor, og så kom man helt op på 60 hester. Og den er fra 1956. Og der var fra Morsen, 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 med sløjt og følelsegave og helt tilfærdigt. Nummer 8. Man skal ikke diskutere med damer, så bliver de stædige. John Deere model A. To cylinder benzinmotor. Vandretlæggende også. 29 heste. Det er en af de traktorer, som virkelig blev produceret på derværende årgang. 49 og så op til nogle 50 i nogle stykker. 300.000 styk eksemplar af den model A. Det var produceret i USA, i Egonisten på Bredebro, vi har sådan en eksemplar. Og vi tager nummer 2. Og den starter jo langsomt og stille. Hvorfor er fantastisk, man kan klare det langsomt. Fra 1902 en landskuldluft, 26 heste ved 850 omdrejninger. Den skal lige kildes lidt. Se, problemet er jo med sådan en landsbulldog, traktorføreren, der kommer op og ser på den, at hvis han så opdager, at når han sætter den i fremagere, så løber den baglæns. Det er sådan med de totaktsmotorer, de er forhøvet totalt ligeglade med, hvad de løber. Og nu gjorde Ernst Nissen det, at han gik ned og tog lige stopknappen, og så vendte han lige omdrejningerne på motoren. Meget praktisk.
så har man en gearkasse, der kan det hele. Men det er selvfølgelig et problem med, at man skal have forstand på at vende de omdrejninger. Se, så gik den sgu rigtig vej nu. 26 heste ved 850 omdrejninger. Maksimum omdrejninger. Pas nu, den skifte igen, Ernst, når den kommer for langt ned i omdrejninger. Ja, så kom damen. Massey Hayes, nummer 5, for 47. 44 HK og Junior, han er med. Har han tvisten i lommen? Ja, det er godt. Og det er Holger Clausen hen fra Vejna. Jeg har sådan en Johnstor Harvester. Og Junior, han er med. Han skal jo vokse op med det. 56. Tussel, den er diesel, og den er lukkøl. To heste. Eller 12 heste, undskyld. 12 heste. Og det er Kurt Rasmussen i Hasten. Og der begyndte man at interessere sig lidt for, at de trækkende hjul, det var dem, der skulle have vægten. Og så lader man redskaberne hen under, og måske oven i købet foran. Det er jo noget, man har forsøgt mange steder. Men ikke sådan rigtigt slår de igen. Så jeg kan godt sige noget om det knivsomt, hvis jeg er den eneste, der står op, og det er hunde med.
man besætter sig knæv og sådan en lille skål. Men det er da rigtigt, at jeg er sådan set mig og så Holger Clausen, som sidder derovre, vi er jo dem, som bor snart at stå her, og vi vidste også, at faciliteterne de var her. En ting, vi mere vidste, det var, at de mennesker, som står bag den forening, eller de foreninger, som er de lokaler, vi sætter i her, og den plads, vi har benyttet i dag, de vil være velvillige over for det, som vi sådan set sanser på at skulle have forstå. Det er alt sammen noget, som har tilknytning til landbruget, hvis vi kan udtrykke os på den måde. Det, og det er frygteligt sådan set, at de vil, støtte. At de ikke ville gratis, det skyldes, at de kunne blive overrendt af alverdens spejder og motorcykler og klubber og andre ting. Men vi kom jo der hen til, hvor der er snakket med mig et par gange, det er et symbolsbeløb, hvis vi kan tilhøje sig at sige, at 500 kroner, det er et symbolsbeløb, og det accepterer der sådan set på klubbens vegne med det samme, og det tror jeg godt, at jeg kunne sådan set acceptere. Men en anden ting, det er, at os som bor lokalt, vi kan være glade ved det, så mange det er kommet ud fra til den egen, hvor vi er. Det er sådan, det har blivet en stor glæde ved, når man har været på mange timer, og ligesom kan lære der så at få fat i den formand og den formand, og, eller det er to forskellige formand, og det ene det er aktionsudvalg, og så er det formand for landbrugsforening. Men det er så møgnet tid alligevel, for mange af dem snakker jeg med i livet. Men vi har diskuteret det her med, om vi skal have det igen, og det, jeg synes også set, at det skal deles lidt. Men på den anden side, så vil jeg nok sige, at faciliteten de er her. Det er helt tiden. For de andre medlemmer i klubben, der kunne jeg godt tænke, at vi kører i en trekant Fyn, Nordjylland og hernede. Men det kan diskuteres på i bestyrelsen og alle rundt generelt. Så. Men sige tak for den ting, og det var sådan set, så det her. Det var ikke meningen, at jeg skulle have noget godt, fordi altså, vi har den glæde, at det kom så mange også. Jeg skal blive ved at holde den tid på. Når man kender mand, og de spørger, hvad træer, så kan man de komme over og se det. Det ene ting, det er nær, det er en lang forklaring, men de kan komme over og se det. Og der har jeg den glæde, at det er kommet så meget i dag. At de er ingen af dem, som det her er snakket med, det er blevet skuffet over. Hvis I har tak for jer, det her kommet mod. Tak for det. Men nu skal vi over til noget helt andet, som man siger. Og det er, at vi har noget materiel til at stå herude på pladsen. Dette materiel, det ønsker vi fra både medlemmer og klubbens side at yde en vis beskyttelse i nattens løb. Og derfor vil jeg meget gerne, hvis der er nogen, der frivilligt vil melde sig til en form for vagtonus. Jeg har selv gerne foreslået 2 timer. Jeg melder mig gerne selv, for jeg har opnået den alder, hvor jeg skal op 2 gange. Og jeg tisser i det hjørne, eller det hjørne, og det er bedøvende ligegyldigt. Der må være flere i den alder også. Men de der frivillige mennesker, som nu vil stå i en lang kø her, umiddelbart her, der vil jeg gerne, at de melder sig til Carl Ehren. Og hvis der er nogen, der skal i tvivl om, hvem det er, så er det ham, der sidder der i en blå skjorte. Yes. Godt. Det andet problem. Nej, opgave. Det er mit problem, det er kun opgave. Det er, hvis han har kassedammer, MK'er, til i morgen. Dem vi har haft i dag, der er gjort dyrke rovdrift på dem. De er flade. Har I tænkt det? Der mente jeg ikke sådan. Ja. Jeg ved ikke, hvor du tror, at men der vil vi da også gerne, hvis der er nogen, der vil tage en chat med og bare, der bliver sagt, bare en time indimellem. Det må godt være herre. Ja, det var bare en kår. Nu tror vi, det var alle nemmere. Det var også, men ikke alle sammen. Det behøver ikke være skudt af nemmere. Det kan både være nogen uden og med nemmere. Det er så godt, det er nok. I
Men vi vil da meget gerne have noget, ja. Inden at festen den tager nogle vendinger, hvor vi ikke rigtig kan regne med folk tagtager, men ikke vil anskueliggøre for os, om I har lyst til at være hjemme eller på morgen som gæst. Jeg vil gerne sidde i gang på et tidspunkt, men bare ikke helt det tid, hvor jeg skal køre traktoren med. Jeg kan også godt tage en tør, når det ikke bliver lige, når jeg skal fodre mandfolk. Nej, så fordi jeg også spiser. Nej, det er ikke. Ja, det gør det. I er hjælpeløst, hvis man ikke er der. Ja, det er der. Ja, så. Jeg kan også godt se det. Jeg kan også godt se det. Jeg kan også godt se det. Jeg kan også min hund, den ikke løb med. Ja. Ja, jeg var færdig, det jo. Det var Larsen. Det var mig. Jamen, så må jeg nok lade det. Det er rigtigt. Med den interesse, der blev udvist for at være kasset af MK, så må jeg da nok rette det foregående, nemlig at vagterne også må være MK. Det kan være, det kunne give lige så mange tilmeldinger.
Op i ringen. Vi vil gerne se dem med det ældste børnsøje først. Det indstyder at Vandrup på et A-klub er 35 år gammel. Som afløste for den legendariske Ford T-model. Den har en motor på cirka 40 heste. Den har 3-trinnet gearkasse, usynkroniseret naturligvis. Altså, der kan man ikke køre bil, hvis ikke man kan køre sådan. Den vejer omkring 1200 kilo. Farven er på forhånden. Alt er sort undervogn. Uanset om det er øvrigt af karossen, så må der være mad. Så er undervognen alt sort på færden. Og så er den øvrigt på kromet, hvilket ikke er en fordel, men det er den. Næste kommer, det er 29-modellen, og den ligner til forveksling. 28'eren. Der skal nok indflettes, at Ford A'en den blev lavet i perioden 2. oktober 1927 til 31. marts 1932 i 5 millioner eksemplarer. Det er en 4-cylindret motor på 3,2 liter. Og den yder som sagt de der 40 heste, og den er sideventileret. Og så går det i øvrigt godt. Tænding, benzinblanding og lignende bliver reguleret af køren, således at bilen der befinder sig bedst muligt under køren, både med benzin-luftblanding og tænding. Det hele. Der er ikke noget magik i det. Og vi får et flæst ind på i ringen. Det er 30-modellen. Som man ser, så er 30-modellen allerede ved at blive mere strømligende. Man bemærker det især før med torpedoen deroppe. Den, nu går den direkte ud i karosseriet. Kølerkappe, lygter og lignende er lavet i rustfrit stål. Motoren er samme konstruktion, nemlig en 4-cylinder, 40 hest, sideventil motor. Når man kører pænt i bilen, så går den cirka 8 km i bilen. Det er jo ikke meget med de benzinbrev, man har i alt. Der har vi 30 modeller igen. Som vi ser, selvom køretøjerne har vidt for
farver, så er det altså kendetegnende, at alt hvad det hedder, skærme, skørne, og det er nok noget af det bedste inden for den branche der. Det er en 600 kubikcentimeter boksemotor. Den er på 42 heste. Det vil sige, at den er faktisk stærkere end Gordaerne. Den er på 40 heste. Det er Robert Kloster fra Borger, der er ejer af det kloster. Jeg vil endnu en gang sige for tak til Vamdrup Ford A-klub, fordi de vil komme her. Og der er nu en lille pause, inden der foregår noget rent igen. Det vil sige, at den pause er frit tilgængelig til at beskue de køretøjer, der nu er udstillet inde i ringen. I må gerne gå ind i ringen og se, og køre af køretøjerne vil. Den har jo det der, forstår du ikke? Jeg kan lukke op i begge sider, det kan de andre jo ikke. Og så plus en samling gamle biler, som man siger. Jeg vil da håbe, han er medlem af klubben også. Thank you.
Uddeling, og så vidt jeg har forstået, så kommer de traktorer ind, som har fået tildelt en præmie af den uvildige dommerkomité, som har voteret nu i meget, meget lang tid. Det har været noget af et svært job. Der findes jo nogen, der er asjo. Vi er vist ved at være klar efterhånden. Nu har man fjernet stien, så de er sikre på, at vi ikke løber. Vi starter med de stationære motorer, og jeg vil anmode ejeren eller dem, der har med disse motorer at gøre, at komme frem og stå ved deres motor. Når nu jeg siger, at tredje præmien gik til motor eller til udstilling nummer 50, Jens Larsen. Jens Larsen. Nummer 50, det er en LA-motor på 2 hester. Meget, meget pænt restaureret. Der er lagt en hel del arbejdstime i at få den til at stå som den står. Og jeg tænker næsten nok, at Jens Larsen, han vil vise interesseret lidt om hans motor dernede. Tredje præmie til motor nummer 50. Vil du være venlig at komme op og hente din præmie? Og det siger ud til, det er hans kone. Det er nok hende, der skal undvære ham længst, når han ligger ude og bøvler med hans motor. Og vi tager anden præmie i hurtig rækkefølge, og det er motor nummer 20, Henrik Højer. Også lavet et enormt stykke arbejde i at få sådan en motor til at
køre igen, og jeg ved tilfældigvis, at den motor er fundet i en meget miserabel stand. Har vi Henrik Højer her? Værsgo, Henrik. Fortsæt med dit flittige arbejde. Første præmien til stationær motor. Motor nummer 27, Svend Olesen. Eller Olsen. Han blev rettet, det skal være Olesen. Og han kommer strygen her. Også et kæmpe stykke arbejde, det er lavet den i. Motoren Svend Olesen har restaureret. Ja, nu må du ikke smide sølvtøjet væk. Det er en Deutsch 8 heste på petroleum. Og den kommer fra Vestbjerg, og den er fra 1919. Traktor nummer 55 har fået den fjerde præmie i gruppen fra 1954. Den ejes af Frederik Christensen fra Haderslev, og jeg får lige at vide, at der er ingen chauffør på den. Den er fra 1956, og jeg kan faktisk ikke se, hvad det er for en fyr. Man kunne forestille mig, at det var noget i forbindelse med Volvo eller sådan noget. Ja, selvfølgelig skal det da være en fendt, når der er nede på Frederik Christen i Haderslev. En fendt, og der siges, der er ingen chauffør på den, den har fået fjerde præmien. Nummer 57 fra Holger Clausen, tredje præmien. Fra 1954. Og vi får nummer 57 ind, det er en Hanomag, og det er lidt speciel Hanomag, det er en totaktsmotor i. Også er lagt en forfærdelig masse arbejdstime i for at få den op at stå. Er ikke solgt her i Danmark i så forfærdelig mange eksemplarer, blev solgt i tiden fra 53 til omkring års udløb i 1954. Meget kort periode. Værsgo, Holger. Og vi får nummer 68 ind med Anders Kødballe om anden præmie. En lille grå Ferguson 31 med monteret original plov. Monteret med originalt plov af Ferguson-systemet. Og Anders Kødballe får for hans arbejde med hans lille bror Ferguson, som står i en meget pæn stand. Den anden præmie. Og så vil vi gerne have nummer 40 herinde igen. Er det med Jens? En Fugard Jens, er det korrekt, når jeg siger Stoffersen? Stoffersen, javel. Jeg har fået de forkerte briller på. Også en forholdsvis sjældent eksemplar af disse små gartnertraktorer, men er udstyret med udvendig hydraulik. Og Jens Stoffersen, han får en klapsalje, og det var årgangen fra 1959 til 1964, og I kører bare over og holder over i rækken.
tager hold på årgangen fra 1948 til 1952. Og vi starter med nummer 12, fjerde plads, Mathis Jørgensen. Og Mathis Jørgensen har en Farmal Super A, en 4-cylindret benzintraktor. Den er produceret i USA, og den er monteret med plov. Og det er, så vidt jeg kan se, en der er oven i købet en original plov. Mathis Jørgensen er fra Tønder, og den gør en fjerde plads, og traktoren er fra 1948. Vi fortsætter med tredje præmien, nummer 36, og det er igen Holger Clausen. En John Deere B på 23 hester. Nå, damen hun strækker. Man ved jo godt, at publikum skal lige være klar over, at disse gamle køretøjer her, de omtales i disse kredse altid i hundkøn og skal behandles som så. Hvis ikke de bliver det, så vil de ikke gå. Og vi fortsætter med nummer 2. Det er kører nummer, eller traktor nummer 1. En Ferguson TEF. En af de små, grå dieselkøretøjer på 25 hester. Blev knap så udbredt i Danmark. Det er en af de traktorer, man kan sige på det tidspunkt, hvor det ikke så moderne at have radio i traktorerne. Det havde man ikke, men det var heller ikke en af dem, der skulle høre vejrmeldingen om, hvor koldt det blev i vejret, for så ville den ikke starte. Den står i fuldstændig komplet stand, og den er monteret med standardudstyr og tofuret plov med powder under plov, som I kan se. Og i gruppen fra 48 til 52 har vi første præmie til Frederik Holst. Det er kører nummer 9, en Farmal BM fra 1950. Benzin petroleum. Det var jo på et tidspunkt inden, at disse traktorerne rigtig kom frem, hvor man mente, man skulle køre på petroleum. Og så skulle man jo altså bruge benzin og starte på. Traktoren her er ikke restaureret. Den er sådan set hent hjem i velholdt stand, hvor den pågældende bundemand vil have brugt. Ejes af Frederik Holst i Gøring. Så lykke med det, Frederik. Så går vi i gruppen til de rigtig gamle damer fra 1900 til 1947, og der vil vi gerne bede over nummer 69, nummer 3, nummer 17 og nummer 44 gør klar. 69, 3, 17 og 44. Ja, når nu vi får den Lance Bulldog startet op derovre, så er det jo meget spændende, om den går den rigtige vej. Det er jo totaktsmotorer, langsgående motorer. Jeg kan se, at Holger Simonsen han er ved at vende omdrejningen nu. Det er ikke sikkert, at her i den går den rigtige vej. Det er så upraktisk, når man tror, man kører fremad, fordi man har sat i fremadgear, og så går det den anden vej i stedet for. Det er sådan en mærkelig fornemmelse. Ja, vi får nummer 69 frem, og det gør i gruppen fra 1900 til 1947 en fjerdeplads.
for denne F12 McCormick-gering. For 18 heste har en udpræget lang slaglængde for dem, der har en lille smule kendskab til bagsproget. En boring på 82 mm, og så en slaglængde, der ligner 4 tommer. Det vil sige en 107 cm, eller millimeter, selvfølgelig. Og vi skal have nummer 3 ind. Carl Ernst Nissen og Tønne, en tredje plads med hans Lands Bulldog. En ca. 5.000 kubikcentimeter motor. Motoren er en af de langsgående. Totax. Løbehovedmotor. Oprindeligt jo en videreudvikling af alle de der stationære motorer, der så blev bygget op og monteret med gearkasse og bagtøj og hjul. Og så havde man lige pludselig et transportmiddel. Så lykker man det, kan være. Og vi skal have nummer 17 med en anden plads. Nummer 17, en Kramer feltetraktor. Læg mærke til forgangen på dyren. Den er fra 1920. Det specielle ved dette køretøj er jo, at de bæltetraktorer, vi kender i dag, bliver jo styret med to styrearme. Her der bruger man rattet. Førstepladsen i den gamle gruppe, Lands Bulldog, nummer 44, der står lige herovre. En Alka Bulldog, som man kalder 9500. Han skal nok lige have turen varmet. Jo, den kørte fremad. Fra 1942, Lands Alka Bulldog. En 9500, en cylinder flødehovedmotor og 45 hester. Første præmien i årgangen fra 1900 til 1947. Traktoren vejer 3310 kilo og er monteret med jernhjul. Hold nu i gang. Det er jo sådan, at når man starter sådan en Lands Bulldog, så har den ingen ret i det tidsrum, og man skal nemlig bruge ret til at vugge den i gang med. Jeg er heldig, at du kører ned i rækken. Jeg nævnte, at det var en glødehovedmotor, og det man fjerner der nu, det er blæslampen, som har varmet glødehovedet op, for at vi kan starte forbrændingen i motoren. Og der har man en specielt værktøjskast til, at sådan en den skulle stå. Og nu kan den faktisk køre evigt, og først den er slået i gang. Vi har yderligere nogle præmier heroppe. Og jeg ved ikke, om Olsen fra Vestbjerg er kommet til, han er herfrem, fordi det er jo hans. Her motor René og Hans Larsen fra Mors og René Jensen fra Falster. Det er sådan, at man har besluttet, at de, der kommer aller længst fra, de skal have en lille erkendelse for, at de vil tage her til Brørup. Det er jo klart, det gør man jo, for Brørup er jo, som vi siger her, i verdens navle. Og hvorfor skulle de ikke komme til verdens navle, både fra Mors og fra Falster, så de kan se, hvor det sker noget. Og det var Hans Larsen fra Mors. Han er kommet helt fra Mors med hans velrestaurerede Nordmark her, og han får en anden præmie for hans lange ture herned. Så lykker med det, Hans Larsen.
så har vi René fra Falster. Og han kommer på hans buk. Og på egnen her, hvor der er solgt en utrolig masse buktraktorer en gang i sin tid. Der er vel nok nogen, der siger, jamen han har da malt den i forkert farve, og den ser ikke sådan ud en buk. Men det gjorde de første buk. De så sådan ud. Der går ikke så forfærdeligt mange eksemplarer af dem her i Danmark. Men der er en velrestaureret en her helt fra Falster. Og vi siger også tak til René, for at han vil køre her helt til Brørup med at vise hans gamle traktor. Og så har vi Olsen fra Vestbjerg med hans stationære motor dernede. Ja, jeg tror i Vestbjerg, det var mandens navn, men det viser sig, at han kommer fra Vestbjerg, hvor det så endelig ligger hen. Men det må være langt væk, da han fik den første præmie for turen. Lykke med det. Ja, det var så præmieoverrækkelsen fra dengang. Og mange, mange flotte præmier var der her, sponsoret af de lokale maskinhandlere her rundt omkring os. De ved jo også, at det er i Brørup, det foregår nu. Og det er jo prisværdigt, at man bakker op om sådan en foretagende som det her. Og det er også prisværdigt, at alle disse unge fyre og mænd og ældre, høje og lave, at de vil gøre sådan en indsats for at bevare sådan nogle ting, som vi har, man kan hurtigt nok smide væk. Og så vil jeg give ordet tilbage til vores formand igen. Nu da spændingen den er udløst, så vil jeg lige benytte lejligheden til at sige tak til publikum, tak til dommerne, tak til sponsorerne, og sidst men ikke mindst tak til udstillerne, der har været her. Den officielle del af festen er nu forbi, og jeg håber, at vi kan mødes igen på et tidspunkt næste år, måske til et lignende arrangement et eller andet sted her i landet. Endnu en gang tak til jer alle sammen, fordi I vil ofre denne weekend, og jeg håber, at det har været en behagelig weekend for udstillerne. Vejret har i hvert fald været med os, må man nok sige. Og med disse ord, så er Dansk Veteran Traktorklubs udstilling 1989 hermed slut, og jeg håber på, at I kan komme godt hjem til de forskellige steder i landet, og pas på jer selv her i trafikken på vej hjem. Tak for i dag.